her video. Og så har vi vores bedste Minecraft-geni, Flammende Tyr. Word up for farmand. I dag skal vi bygge et vandhus og lavehus. Ja. Yeah. Og så skal vi tage en lavespand i noget og en vandspand. Og så skal den kastes ud. Så er det, at den der får vand, den skal lave vand. Og den der får lava, den skal lave lava. Okay. Kaster du det der ud, eller hvad? Jeg tager den, ja. Okay. Hvad var det for en, du tog? Du vil have lava, ikke? Var det ikke det, du sagde? Så gør vi lige sådan her. Jeg gør det bare sådan her, så gør det der. Så finder jeg... Hvor er den henne? Der. Og så der, og... Så der, og så der. Er du klar, eller hvad? Ja. Så skal jeg lige sådan der, og... Så putter jeg de her to i. Og så sådan der, sådan der. Sådan der. Okay, skal jeg starte med at trække? Ja. Jeg starter med at trække. Okay. Jeg fik lava. Nej, hvor tilfældigt. Det som du havde sagt hele tiden. Ja, og så får du vand. Så får jeg vand. Men jeg er allerede i gang. Jeg havde det på fornemmelse nemlig. Okay, men så kom. Vi går et andet sted hen. Okay, hvorfor har du sat ild til mig? Der kom jo lava, så... Det er sige. Og så slukker vi lige det her lava-alkohol. Hvordan tænder man det der TNT? Det gør man med... Det var en lighter. En lighter? Hvor fanden er der en lighter? Søren, er der en lighter henne? Ja, måske. Flammende Tyr, prøv lige at komme ind og se det her hus. Det er... Okay. Underligt. Flammende farmand. Og så laver jeg bare et lavehus. Hvor er du henne? Ja, jeg skal jo være lidt langt væk fra dig. Så du ikke kigger, hvad jeg laver. Okay. Sådan der, så tager jeg den der. Men, så du er gået i gang, eller hvad? Ja. Er det vand, det her? En panda. En panda? Der er en panda. Jeg gør det et andet sted. Her gør jeg det. Du skal ikke kigge. Okay. Har du nogensinde set Game of Thrones? Så tænker jeg, at vi gør sådan her. Den er jo noget sindssygt noget, Max, at gøre. Så tænker jeg, at vi gør sådan her. Alle dem, der ser med. Og så skal I huske at skrive ned. Så skal I huske at give den her video en like. Så tror jeg, at vi kan få 100 likes på den her video. Ja. Måske 1000. Ja, måske 1000, ja. Hvor er det, jeg finder vand henne? Hvor finder jeg vand henne? Er det den der, eller hvad? Det er koralblok. Jeg kan kun finde isblok og sådan noget, Max. Hvor er vandet? Er det den der? Nej. Så kan du gøre sådan der. Det er en vandspand, og så den løber aldrig tør. Hvis jeg sætter en vandspand her? Ja. Hvordan får jeg det væk? Så skal du gå herind, og så skal du lige tage den der, og så skal du bare sætte den der. Smart. Okay. Skal jeg gøre noget? Sådan der.
Hvad laver du? Du må ikke kigge. Nej. Og så husk at skrive en like, hvem der vinder. Og så husk at stemme på mig, så jeg vinder. Og så tror jeg, vi kan få 100 likes på den her video. Det tror jeg også. Jeg går i hvert fald ind og liker den. Men der stemmer jeg på mig. Fordi det er i gang. Det er et episk byggeri, jeg er i gang med. Sjælebål. Ej, hvor er det fedt det her. Hvad var det, vi skulle lave? Var det et hus, eller hvad? Ja, det var et vandhus og et lavehus. Jeg er ret godt i gang med mit. Så skal jeg bare lige sådan der, og sådan der, og sådan der. Og sådan der, sådan der. Ej, hvor er det fedt, det jeg har lavet her, mand. Hold nu kæft. Søren, for Søren der. Skal du altså så tidligt op? AJ. De kalder mig legende. Det tror jeg ikke, de gør. Det gør ikke. Så siger de, han er sådan en form for legende, ham der. Legendefar. Legendefar. Har du også husket at sætte din til, far? Sæt min til? Ja. Nå, optagelsen? Ja. Min kan ikke optage. Hvad? Min kan ikke optage, jeg har ikke noget headset. Nå jo. Så vi må leve på din. Du er også den bedste til. Sådan der. Ja, ja tak. Det her bliver sindssygt, det jeg laver. Det jeg laver bliver sindssygt. Jeg tror også, jeg glæder mig til at sige det. Hvad hvis jeg nu gør sådan her? Hvad hvis... Ja, det her bliver godt. Bare det her. Jeg tror, det her bliver godt. Kender du en, der hedder Kevin Costner? Nej. Nå, okay. Fordi jeg har bygget noget fra en film, han har lavet, der hedder Waterworld. Der er nok mange på YouTube, der vil kende til. Hvad var det? Kan man oversvømme havet? Det ved jeg ikke. Nå. Wow. Drukner jeg det der får der. Sådan. Nu er jeg snart oversvømmet det hele. Du siger bare til, når vi skal slutte af med videoen. Okay, men skal vi ikke se resultaterne, sådan, så folk kan få lov til at stemme, eller hvad? Jo. Eller hvad? Jo. Altså, de stemmer i hvert fald på mig. Og de stemmer rimelig meget på mig. De stemmer ikke på dig, kan jeg love dig for. Det var sindssygt, det jeg har lavet her. Claus sindssygt mit er. Og Claus sindssygt mit er. Folkens hul skal stemme på mit. Hey. Det der, man må ikke købe publikum på den måde her. Og så skal jeg stemme på Flammenes Tyr, fordi at han er den bedste geni. Ja. Han er det bedste geni. Det er jo den bedste geni, men jeg er i hvert fald rimelig sindssygt. Ja.
Hvor langt er du, siger du? Ret langt. Er du det? Jeg er næsten færdig. Næsten færdig? Ja. Jeg har ikke engang tag på mit endnu. Har du tag på dit? Ja. Har du? Ja. Nå. Så slap dig jo af. Så er det husk, det er dig, der skal vise mit også, ikke? Ja. Lanterne. Jeg er næsten færdig. Nå. Jeg mangler bare lige at gøre det her. Kan man, vil jeg kunne sætte vand oven på den her? Så det ligner, at det løber ned. Hvad hvis jeg går sådan her? Og sådan her. Ej, nu skal vi snart sove. Jeg kan snart ikke se noget. Ja, det kan jeg heller ikke. Så skal man bygge en seng. Er det ikke noget med det? Nå. Skal vi lige sove, eller hvad? Nej. Jeg er jo næsten. Jeg mangler bare lige at tage lava. Jamen, det er jo bare lidt ærgerligt, hvis vi skal præsentere det, vi har lavet, mens det er nat. Eller hvad? Det skal vi heller ikke. Jamen, så skal vi jo sove, ikke? Eller hvad? Jeg ved det ikke. Sådan der. Prøv lige at se det her. Ja, det er sindssygt, det du har gang i der. Så vent. Prøv lige at se det. Så vent til du ser mit. Det er rimelig svedigt. Så så laver vi også lige et fjernsyn, så flammende tyr kan lære det. Sådan der, folkens. Ej, det kunne være fedt, hvis man så kunne lave det til at gå ud over sådan der. Tror jeg på. Det kan man også. Så kan man det. Det er flammende tyr, der har lavet det, ikke? Så sætter jeg en vandspand her. Kan man gå igennem vandet i overlevelse? Ja, hvis man har en skildpaddehjelm på. En skildpaddehjelm? Det er en grøn hjelm. Det er den der. Den der. Jeg tror, mit vinder. Jeg tror helt klart, mit vinder. Prøv lige at se det. Væk, sjælespejl. Men hvornår er du færdig? Jeg skal lige styre på indgangen her. Så er jeg færdig. Jamen, jeg prøver at komme over til dig. Gør du? Ja. Okay. Ej, dit ser sindssygt ud. Ja, jeg ser det. Dit er bedre end mit. Nej, det tror jeg. Prøv. Jamen, vi starter med at se mit. Kom herover. Jamen, jeg skal lige lave en trappe. Så starter vi med at se mit. Kommer du? Skal vi så i overlevelse, når vi ser det, eller hvad? Nej. Nej, det skal man da ikke. Så kom. Jeg skal lige lave den trappe. Fordi mit er jo et lavahus.
Jeg skal lige lave trappen. Sådan der. Hvor er du henne? Er du der? Så kom. Okay, man kan bare se, det lyser op. Ja. Far. Wow. Nej, jeg mener flammende dyr. Yes, AJ. Der er en zombie. Det er et skelet, og du behøver ikke dræbe dem. Nå. Vi er kreativ. Kommer du over til mig? Du må ikke sætte TNT. Nej, gør det. Okay, så du skal stå ved den her, og så skal du bare gå lige ud. Så skal du bare gå lige ud ind i lavaen. Lige ud ind i lavaen. Ah! Sådan der. Det er mit. Det er flot, Max. Tak. Fedt. Hvad laver du? Det var ikke mig. Undskyld, eller var det mig? Det var dig. Undskyld. Jeg sætter den her. Sådan er nu er det væk. Det er ikke væk. Det er okay for. Det er okay flammende dyr. Hvad hvis nu vi gør den her, og så det her? Er der noget, du vil fortælle om dit sted? Nogle særlige ting, du har lavet? Nej. Jeg synes, det er flot. Jamen, så kommer se mit. Så kommer vi at se dit. Er det nu, vi skal se dit ud, eller hvad? Ah, det brænder igen. Jamen, så kom vi går ud. Hvor skal jeg gå hen? Hvor går man hen? Hvor går man ud? Vi kan ikke komme ud. Hvad? Vi kan ikke komme ud. Har du fanget os? Op igennem. Maxe! Der, ja lige der. Hvad laver du? Nu regner det. Ja, men det var mit. Det var flot. Jeg synes, det var helt flot. Så skal jeg se dit. Så skal du se mit, men jeg synes bare, at mit vil være pænere i dagslys. Dagslys? Okay, det kan vi godt gøre. Skal vi så sove? Så laver jeg din seng. Ja, men jeg vil have orange seng. Fordi jeg har lavet et lave. Jeg tager selvfølgelig blå. Fordi du havde lavet den. Ja. Hvor er sengene? Sengene, de er inde der, hvor der er en seng. Jeg tager selvfølgelig en orange. Gå op, op. Nå, der. Hvor er du? Skal jeg lave en seng til dig også, så du også har en seng? Nej, men 3, 2, 1. Vent lidt. Sover du også? Ja. Det regner stadig. Godt. Nå, men jeg er der, hvor at Hvordan kom du ind? Hvad? Hvordan kom du ind? Det skal jeg vise dig, men jeg skal lige hurtigt lave noget. Jeg ved godt, hvordan man kommer ind nu. Sådan der. Ej, det her ser fedt ud. Tak. Jeg er også ret glad for det. Du gør lige sådan, så vi... Så kan du lige vise, hvad jeg har lavet, ikke? Ja. Må lige se. Se, det har flammende til at lave. Ja, og jeg har også lavet... Prøv at kigge, få gerne detaljen med glastaget. Wow. Tak fordi I så med på den her video, og så husk at se en anden video næste gang. Jesus. Ses derude.